Hallo? Hallo? Hey? Er du okay? Kom. Jeg skal hjælpe dig op. Hvad så? Er du bare helt færdig, eller hvad? Kom. Du følges med mig. Hvad så? Har det været en lang aften? Det føler jeg i hvert fald, det har været. Jeg vil bare gerne hjem nu. Du ser egentlig også sådan ud, som om jeg bare gerne vil hjem. Bor du også sådan en vej? Så kan vi jo følges. Ej, det var godt nok en nederen fest. Jeg kunne slet ikke overskue det. Altså, menneskerne, der var der, de lunkne øl, altså hele stemningen, det var ikke lige noget for mig i aften. Ej, du skal altså ikke sidde ned nu. Så falder du bare i søvn igen. Det går ikke. Kom, lad os gå den her vej.